Hej og hjertelig velkommen til vores podcast. Jeg er Mikkel. Dejligt, at du er med i dag. Hej også fra mig. Jeg hedder Sofie. Jeg glæder mig til, at vi i dag taler om et vigtigt emne. I dag taler vi om mål. Nærmere bestemt om mål, der føles uklare eller tunge. Mange mennesker har mål, men de ved ikke præcist, hvor de skal starte. Alt virker stort, og hovedet bliver hurtigt fyldt. Mål følger vores hverdag, ofte helt stille. De ligger i mange små valg. Når mål ikke er klare, føles selv lette dage krævende. Man vil ændre noget, men ved ikke hvordan. Præcis. Jeg kender følelsen godt. Når jeg tager for meget på én gang, mister jeg hurtigt overblikket. Så virker alt vigtigt på samme tid, og til sidst sker ingenting. Hos mig mærker jeg det også i kroppen. Jeg trækker vejret kort, bliver urolig og føler pres. Det viser, hvor tæt tanker og krop hænger sammen. Mange tror, at en plan giver klarhed med det samme. Men ofte har vi først brug for ro. Et øjeblik til at spørge, hvorfor er dette mål vigtigt for mig? Hvad ønsker jeg egentlig? Disse spørgsmål er ikke lette, men de hjælper. Nogle gange opdager vi, at et mål slet ikke kommer fra os selv. Så mangler energien, og hvert skridt bliver tungt. Et meget enkelt spørgsmål hjalp mig engang. Hvad kan jeg gøre i dag? Ikke alt, kun én lille ting. Det fjerner presset. Små skridt føles mulige. Præcis. Da jeg valgte kun én ting, blev hovedet roligere. Jeg kunne handle i stedet for kun at tænke. Det er ofte starten på klarhed. Ikke se alt, men tag et skridt. Det er vigtigt at sige i dag, uklare mål er normale. Mange mennesker oplever det. Og klarhed opstår ofte langsomt, gennem små, rolige valg. Nu taler vi om mindre mål. Før nævnte jeg mine 15 minutters løb. Det var mit første bevidste skridt. Jeg så hverken en rute eller et stort mål. Jeg tænkte kun på tiden. 15 minutter føltes muligt selv på stressede dage. Det synes jeg er en venlig måde at tænke på. Små mål fjerner pres. Man behøver ikke planlægge meget, man kan bare begynde. 15 minutter passer næsten altid et sted i dagen. Præcis. Det fine var, at jeg næsten ikke skulle tænke. På med skoene, åbne døren afsted. Efter en uge opdagede jeg, at jeg løb længere, nogle gange 30 minutter. Ikke fordi jeg skulle, men fordi det føltes godt. Den lille ramme gav mig frihed. Det minder mig om mit ordforråd. Tidligere ville jeg lære 20 nye ord hver dag. Det var alt for meget. Jeg blev hurtigt træt og utilfreds. Så ændrede jeg det til kun 3 ord om dagen. 3 lyder lidt næsten fjollet, men det virkede. Hvordan gjorde du det? Meget enkelt. Jeg skrev ordene på små sedler og satte dem på køleskabet. Så jeg dem hver dag. Efter en måned kunne jeg mange nye ord uden stress. Tallet voksede stille uden pres. Det viser godt, hvordan små skridt samler sig. Som mønter i et glas. Man opdager det sent, men så er der meget. Det var også vigtigt for mig at være venlig mod mig selv. Hvis jeg ikke lærte noget en dag, var det okay. Jeg lod mig fortsætte næste dag uden dårlig følelse. Det synes jeg er meget vigtigt. En forpasset dag må ikke være slutningen. Små mål kræver tålmodighed, ikke strenghed. Præcis. Jeg har også mærket, at sammenligning ikke hjælper. Nogle gange så troede jeg, at andre var hurtigere. Så skrev jeg ned, hvorfor jeg går denne vej. Det gav mig ro. Det er et godt tip. Husk hvorfor man startede. Jeg ser det også hos andre. Mange siger, de ikke har tid. Hvis man spørger og siger, har du 5 minutter? Så virker det pludselig muligt. 5 minutter åbner ofte en dør. Også ved andre ting. Min søn ville tegne bedre. Han tegnede hver dag kun en kop. Altid den samme.
Efter nogle uger blev stregen mere sikker. Han havde det sjovt, fordi opgaven var klar. Det kan jeg godt lide. Gentagelse uden pres. Måske er det en nøgle, små mål, klar form, lidt tænkning. Og de må gerne være fleksible. Der er dage med energi og dage uden. Begge dele er okay. Netop. Et mål skal følge livet, ikke arbejde imod det. Det tager tyngden væk. Når man gør fremskridt synligt, hjælper det os. Jeg laver små prikker i kalenderen. Jeg tegner gerne en cirkel og fylder den lidt efter lidt. Så ser jeg holdt fast. Disse spor siger stille, du har gjort noget. Og det giver mod til næste skridt. Det er netop pointen med små mål. Skridt for skridt, roligt og ærligt. Nu taler vi om fejl. Om omveje, pauser og ændringer. Mange mennesker ser fejl som noget negativt. For mig er de mere små tegn. De viser, at vi er på vej. Ja, uden fejl ville vi næsten ikke lære. Når alt altid går glat, opdager vi ofte ikke, hvad vi behøver, eller hvad der ikke passer til os. Mit løbeprojekt er et godt eksempel. I starten gik alt fint. Efter 3 måneder fik jeg ondt i knæet. Først ignorerede jeg smerten. Jeg troede snart, den ville gå væk. Men det blev værre. En morgen kunne jeg næsten ikke gå op ad trappen. Der vidste jeg, at det ikke kunne fortsætte sådan. Det er et svært øjeblik. Man vil gerne fortsætte, men kroppen siger noget andet. Præcis. Jeg holdt pause og besøgte en læge. Han anbefalede fysioterapi. I stedet for at løbe, lavede jeg styrkeøvelser. Det var frustrerende. Jeg følte mig kastet tilbage. Men langsomt mærkede jeg, at det hjalp. Efter nogle uger kunne jeg jogge igen, kortere ture uden smerte. Det viser noget vigtigt. Målet blev, men vejen ændrede sig. Og du har lært at lytte til signaler. Ikke kun til tal eller planer. Ja, det var måske den vigtigste lektie. Jeg oplevede noget lignende med et sprogmål. Jeg ville tage et certifikat og følte mig klar. Så blev mit arbejde pludselig meget stresset. Jeg havde næsten ingen tid til at lære. Jeg opdagede hurtigt, at det ikke gik. Det er svært at acceptere. Ja, først var jeg skuffet. Så spurgte jeg mig selv, hvorfor vil jeg dette mål? Svaret var klart. Jeg ville tale mere frit, ikke kun bestå en prøve. Så ændrede jeg min plan. Jeg mødtes jævnligt med en kollega til en kop kaffe. Vi talte kun tysk, afslappet, uden pres. Og det hjalp. Meget. Efter kort tid følte jeg mig mere sikker. Jeg tog prøven senere uden stress. Og den lykkedes. Det viser tydeligt, at fejl eller pauser ofte åbner nye veje. Uden knæsmerterne ville jeg aldrig have lavet en styrketræning. Uden tidspres ville du ikke have startet disse samtaler. Præcis. Fejl viser os, hvor virkeligheden er anderledes end vores idé. Det er ikke svaghed, men information. Jeg mener også, at vi skal være venlige mod os selv. For megen strenghed gør blind. Venlighed hjælper os med at se ærligt. 3 enkle spørgsmål hjælper mig. Hvad gik godt? Hvad føltes svært? Og hvad kan jeg ændre? Disse spørgsmål er små, men meget klare. Det er en god ramme. Jeg gør noget lignende, ofte som en kort talebesked til mig selv. Så hører jeg også min stemning. Stemmen bærer meget følelse. Det hjælper til at forstå. Der var også mål, jeg helt har sluppet. Ikke af dovenskab, men af ærlighed. Jeg ville ikke engang lære noget, kun fordi andre gjorde det. Det passede ikke til mig. Da jeg stoppede, følte jeg lettelse. At give slip er også en form for læring. Nogle gange opdager vi først undervejs, hvad der virkelig hører til os. Præcis. Perfektion er sjældent virkelig. Praktiske løsninger er ofte bedre. For mig betyder det, mål må gerne ændre sig, veje må også ændre sig,
Det vigtige er, at vi forbliver opmærksomme, Så bliver fejl til vejvisere. og vejen bliver klarere, selvom den ikke er lige. Det er netop det, det handler om her. Nu vil vi høre forskellige stemmer. Jeg synes, det er meget hjælpsomt. Sætninger fra andre kan være små lamper. De lyser en del af vejen op, uden at fastlåse alt. Ja, jeg har det på samme måde. Jeg samler gerne på sådanne sætninger. Fra venner, kolleger eller ældre mennesker. I sidste uge, der spurgte jeg min nabo. Hun er 70 år gammel. Hun sagde til mig, et mål er godt, hvis det får dig op om morgenen. Den sætning føltes varm og rolig. Det er smukt. Det minder mig om min onkel. Han siger ofte, livet er ikke et sprint, men mange små vandreture. For ham betyder det, at pauser er tilladt. Omveje også. Han planlægger let og bærer ingen tung rygsæk, heller ikke ved mål. Andre mennesker tænker anderledes. En kollega siger, uden deadline, intet resultat. Faste datoer giver hende energi og retning. For mig føles det nogle gange som pres. Jeg kender begge dele. En chef sagde engang, et mål uden dato forbliver en drøm. Det passer ofte, men ikke altid. Måske hjælper en dato med luft. Et mål må være klart uden at blive hårdt. En ung studerende fortalte mig en spændende idé. Hun sætter ikke årsmål, men månedstemaer. En måned fokuserer hun på madlavning, den næste på bevægelse, derefter på orden. Så forbliver fokus lille og friskt. Det kan jeg godt lide. Variation kan hjælpe en med at holde fast. Min mor har et helt andet blik. Hun siger, det vigtigste mål er at forblive sund. Erfaring har lært hende det, og andre mål ordner sig ofte derefter. En ven fra mit kor sagde noget vigtigt. Han mente, alene farer jeg vild. I et team holder jeg fast. For ham virker mål bedre, når andre er med. Sammen opstår en anden energi. Ja, teammål bærer. Andre stemmer fremhæver glæde. En caféejer sagde til mig, et mål uden glæde smager som kaffe uden smag. Det betyder ikke, at alt skal være let, men der bør være noget godt i det. Der findes også strenge stemmer. En kursusleder sagde engang, har du intet eget mål, arbejder du for andres. Det lyder hårdt, men det kan vække. Sådanne sætninger tjekker jeg i ro. Passer de til mig lige nu eller ej? Det hjælper mig netop. Ikke vurdere stemmer med det samme, men lad dem ligge side om side. Som krydderier. Nogle passer til et projekt, andre mere til hverdagen. Og stemmer forandrer sig. En sætning fra forældre eller lærere får nogle gange først mening år senere. Når livet ændrer sig, ændrer svarene sig også. For mig viser alt dette én ting tydeligt. Der findes ikke den ene rigtige stemme. Mål er personlige. Andre kan give hint, men ikke færdige løsninger. Præcis. Vi må lytte, vælge og så slippe igen. Og sådan opstår en egen rolig vej. Det bygger vi nu videre på. Nu handler det om mål uden fast pres. For mig er det et meget vigtigt emne. Før bar jeg mine mål som tunge rygsække. De var altid der og gjorde mig træt. Det lyder hårdt. Mange mennesker kender denne følelse. Mål skal hjælpe, men føles ofte som byrder. Præcis. I dag håndterer jeg det anderledes. Jeg bærer mine mål som et let tørklæde. Jeg mærker dem endnu, men de trykker ikke. Det tog tid. 2 enkle spørgsmål har hjulpet mig. Hvilke spørgsmål? Hver morgen spørger jeg mig, hvad er virkelig vigtigt i dag? Og hvad kan vente? Så sorterer jeg min dag på ny. Det store mål bliver i baggrunden, men min skridt passer til dagen. Det kan jeg lide. Jeg lytter meget til min krop om morgenen. Ved morgenmaden spørger jeg, har jeg energi eller er jeg træt? Det afgør jeg, hvor stort mit skridt bliver den dag. Det er klogt. Kroppen giver ofte bedre signaler end hovedet. Jeg kender det fra løb.
Nogle gange planlægger jeg en lang tur, men efter få minutter mærker jeg, at en gåtur er nok. Og du accepterer det? Ja, før ville jeg have tvunget mig. Nu siger jeg bevægelse tæller, ikke tallet. Det fjerner pres og holder mig venlig mod mig selv. Jeg tænker tit, at mål må være bløde, som modeller voks. De har en form, men kan ændre sig. Alt efter dag, humør eller situation. Det er et godt billede. Blødt, men ikke formløst. Der er en kerne for eksempel at holde sig sund eller lære. Vejen dertil må skifte. Mikromål hjælper mig meget. I stedet for at beslutte at læse en hel bog, siger jeg læser én side og nyder den. Nogle gange bliver det ved én side, andre gange bliver det flere. Det fjerner præstationspresset. Glæden fører videre, ikke pligten. En kollega sagde engang noget smukt. Hun spørger sig om aftenen ikke, hvad hun nåede, men om dagen føles rund. Rund er et godt ord. Det betyder ikke perfekt. Det betyder hel. Selv om noget gik anderledes end planlagt. Præcis. Og nogle gange hjælper det at beskytte sine mål bevidst. Hvis andre siger, du kunne være hurtigere, må man svare, mit tempo passer til mit liv. Det har jeg også lært. Jeg har endda skrevet den sætning ned, så jeg ikke glemmer den. Jeg kalder sådanne sætninger beskyttelsessætninger. De bevarer ens eget tempo. Et smukt navn. For mig hører pause også til. Nogle gange slipper jeg målene helt kort, så opstår der plads. Og ofte kommer nye idéer af sig selv. Ingen pause, intet nyt billede. Jeg kender det fra foto. Efter en tid uden kamera ser jeg pludselig motiver overalt. Fordi blikket er friskere. Præcis. For mig viser det hele. Mål har brug for retning, men også luft. Ja. Vejen må gynge. Vigtigt er, at vi forbliver i bevægelse uden at tvinge os. En rolig holdning, der tilpasser sig livet. Og netop det gør mål bæredygtige på lang sigt. Det kan jeg kun give ret i. Jeg tror, dette er et godt sted at runde af. Sofie, vil du opsummere det hele kort? I dag har vi talt om mål i mange farver. Først føltes nogle mål tågede og tunge. Vi delte øjeblikke med forvirring og søgen. Så kom små skridt ind som 3 ord om dagen. Disse minimål gav os fart og selvtillid. Derefter talte vi om fejl, knæ og udskudte prøver. Vi lærte, at tilpasning er en del af vejen. Stemmer udefra bragte nye idéer og billeder. Nogle elsker deadlines, andre foretrækker ture uden ur. Til sidst spurgte vi, hvordan man bærer mål let. Vi talte om tørklæder, beskyttelsessætninger og pausedage. Målet består, men formen danser med hverdagen. Venlighed mod sig selv var den røde tråd. Små spørgsmål som, hvad er vigtigt i dag, hjælper. Så opstår klarhed uden hårdt pres. Alle må vælge deres eget tempo. Fejl må være vejvisere, ikke domme, og glæde er den bedste motor. Det opsummerer vores rejse i dag. Jeg håber, at lytterne finder noget nyttigt her. Må jeres egne mål skinne klart, selv med skyer. Husk, pauser er ikke et tilbageskridt, men åndedrag til ruten. Del jeres historier, for sammen lærer vi lettere. Tak, Sofie, for denne klare opsummering. Jeg føler mig inspireret og samtidig afslappet. Samtalen i dag var som en rolig gåtur for mig. Jeg fik nye billeder, især tørklædet som mål. I morgen tidlig vil jeg huske det tørklæde, når jeg planlægger. Kære lytter, det var dejligt at have jer med i tankerne. Vi håber, I tog ord, idéer og lidt ro med jer. Bliv nysgerrige og venlige mod jer selv. Også fra mig et stort tak, Mikkel. Jeg nyder vores samtaler, fordi de er åbne og ægte. I dag lærte jeg, hvor vigtige beskyttelsessætninger kan være til dagligt. Jeg bliver glad, hvis vores eksempler giver mod til bittesmå skridt.
Kære lyttere, jeres tilbagemeldinger lader vores lille studie leve. Skriv gerne til os, hvad der rører jer, og hvilke mål I har. Dermed afslutter vi dagens episode. Vi siger tak for jeres tid og for, at I lyttede. Har I lyst, så lyt med igen næste gang. Indtil da ønsker vi jer klare tanker og let åndedræt. Pas godt på jer selv og fortsæt, men uden pres. Farvel og på gensyn.